lufttæthed, tætning omkring kabler og kanaler. En let ydervægskonstruktion i træ er mere lufttæt, når den indvendige beklædning har så få gennemføringer som muligt. Jo færre og jo mindre åbninger til afbrydere, stikkontakter, kabler, jo bedre for lufttætheden. Først skal fugerne mellem pladerne forsegles med en passende tape. For hjørner er der en særlig tape. Ved boringer til kabler, til gennemføringer for solskærme eller temperaturføler, efterlader os nok afstand til hjørnerne, så tætningsmaterialet har plads nok. Derefter forsegles kablet med en kablegrav. For større gennembrydninger som denne rørgennemføring er der behov for en passende rørgrav. Installationskabler føres bedst gennem installationsvæggen, et lag mellem den indre væg og dampspæren. Dette lag er fremstillet ved at fastgøre rørgennemføringen. Disse påforinger er fastgjort og derefter dækket med den færdige vægoverflade. Gennemføringerne af det lufttætte lag kan minimeres. Resumé. Hvordan kan den indvendige beklædning holde så lufttæt som muligt? Dække samlingerne mellem pladerne stramt. Holde tilstrækkelig afstand mellem hjørnerne til passage for kabler og rør. Brug kraver med den matchende diameter. Og en installationsvæg hjælper med at holde den indvendige side lufttæt.